Det er i dag tirsdag den 6. 7. juni 2016. Her for et par timer siden har vi fået via Kolding maskinforretning fået installeret denne hos Kvarme robotplæneklipper. Vi glæder os til de næste par måneder her i løbet af sommeren og se, hvordan den slår græsset i vores have. Og vi glæder os til at følge, om den kommer rundt i alle kanter og i alle de snørklede kroge, vi har her i haven. Og vi synes ikke, at støjniveauet er ret højt, og det er vi ret glade for, at den ikke larmer så meget. Selvfølgelig kan den høres, men det gør ikke noget, men det synes ikke, det er voldsomt. Vi har fået gravet vores trampolin ned, så den kan køre ind under og køre over de her stolper. Og det klarer den faktisk rigtig fint.